ved faktisk ikke, hvad filmen handler om, men det ved du. Ja, jeg har læst en Victor Hugo's roman på fransk oven i købet. Den største roman nogensinde skrevet, eller i hvert fald i det 19. århundrede. Det er jo en klassiker. Den river i de store følelser, der er tårepærser og der er historie. Fantastiske billeder, visuelt, blod, sved og tårer. Jeg forventer at sidde og græde. Hvad forventer hun man? Hun holde en pause, så hun ikke skal stå og synge og blive nervøs. Ja, præcis. Bliv underholdt. Jamen, jeg glæder mig jo rigtig meget til at se den røde fane svinge her i Imperial. Det er noget tid siden, den har gjort det. Jeg forventer, det bliver en storslået film, for det er jo storslået musik. Og jeg har hørt, at de synger. De synger under indspilningerne. Og det er meget, meget... Det er fantastisk, det kan lade sig gøre. For eksempel Eddie Redmayne, der spiller Marius, sang Empty Chairs, eller den der hedder ABC Café-sangen, eller Empty Chairs at Empty Tables. Den sang han 21 takes, og det er det 21 take, de har brugt. Tom Hooper, instruktøren, var faktisk tilfreds efter 10 takes, men Eddie sagde, nej, jeg tror, jeg har mere. Så han sang den 21 gange live. Det her, det giver dybden. Her, der kan du mærke deres åndedragt, du kan sveden, de skal finde ordene. Og derfor bliver det jo ikke bliver sangen jo formet så emotionelt, følelsesmæssigt, så det er så blindt. Jeg tror det bliver meget bevægende, som det plejer at være med Les Misérables, det tror jeg. Har du lommetørklæde med? Og ja. Det har jeg jo altid. Men tror du det kommer i brug? Ja, altså hvis det bliver tilstrækkeligt sørgeligt, så plejer jeg at knibe en tår. Jeg har faktisk ikke. Jeg har tænkt mig, at jeg ikke vil græde i dag. Ja, det har jeg. 7 lommetørklæder. Jeg må bruge ærmet. Ja, det har vi. Køkkenruller, de kommer med næste bil. Så er du måske ligefrem lommetørklæder med? Nej. Jeg er heller ikke sådan en type, der sidder og wanker over tingene der. Det, nej, nej, nej.